Yes, Jonas Dahl. Første kamp i Superligaen på hjemmebane. Hvordan ser du sådan kampen om... Jeg vil gerne prøve, hvis jeg må, starte et andet sted med at rose stadion her. Og stadion, det kommer ikke op at stå af sig selv. Der er en fantastisk mange mennesker, der har stået bag ved det her. For det første bestyrelsen jo så, og så klubben i det hele taget. Alle de mennesker, der er kommet her frivilligt og hjulpet til. Alle de entreprenører, der har gået og arbejdet til tidsfrister. Og så den plan, vi har spillet på i dag, altså det er helt fantastisk. En kulisse, der er blevet sat op for os i dag. Så det vil jeg rigtig gerne på hele spillertruppen og hold ved holdets vegne takke rigtig, rigtig mange gange for. Det er fedt, at vi får lov til det her. Det er fedt, at man har arbejdet så benhårdt på at få det her op at stå og lykkes. Og Superliga fodbold, det kan nu spilles i Hobro, og det kan vi takke rigtig, rigtig mange mennesker for. Tusind tak for det. Prøv lige at beskrive, hvor meget der er sket på den her måned her, siden vi spillede mod Hvidovre, og vi havde en kæmpe fest herovre med en kæmpe scene. Og så til, at der er kommet tv-studier, der er kommet tribuner over på den anden side nu. Sådan, prøv lige at forklare det. Jamen, det skal opleves. Det er svært at forklare. Så jeg vil håbe, at der kommer rigtig mange på lægterne for at se, hvad det er for noget, der er blevet sat op her. Det er næsten ubeskriveligt, det arbejde, der er blevet lagt i det her. Og hvad vi har nået, ja, der er et tv-studie, der er blevet smidt op deroppe. Der er kommet hegn rundt om hele banen. Man skal ikke glemme, at banen blev pløjet helt op allerede dagen efter, at vi havde spillet vores sidste kamp mod Hvidovre. Der er blevet lavet så mange ting om her, så for at man kunne være klar til at spille Superliga i dag. Men jeg vil sige, det er svært at forklare. Det skal simpelthen opleves, så kom endelig ud på stadion og opleve det selv. 6.500 mennesker var der jo her i dag. Også nogle Brøndby-fans jo, men hvad kan du tage med fra den her oplevelse her? Altså fans, ikke noget med banen at gøre, men på fansiden-agtigt. Jamen, sådan er det altid, når man spiller en idræt, jamen i det hele taget rundt omkring det, man foretager sig. Man vil altid gerne have nogen til at støtte op om en og holde med en. Og det er der rigtig mange, der gør ubetinget i dag. Og det er en dejlig, dejlig følelse, en fantastisk følelse, og vi kommer ud halvanden time før, og så ser jeg allerede, der er halvfyldt over på de tribuner, der er over ved siden af. Så det er jeg meget, meget stolt af at kunne se.